Her kommer huset på Christianshavn. Da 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 la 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 Du skulle jo nødigt få et hjerteanfald, og dig så om på gulvet med en pilsner i hånden her, vel? Nu holder du Olsen. Hvem skal passe min juniter og øler, når konen og jeg tager på charterferie på Gran Canaria? Hold din kæft, Clausen. Det siger jeg dig. Det finder jeg mig fame ikke i. Jeg skal flytte for nogle rige folk. Det er fame noget af det værste, jeg ved. Jeg får flat af det lort. Det siger jeg dig. Tag det nu roligt. Hold kæft, Meyer! Nu stopper du altså for pokker, Olsen. Du forstyrrer min Agino sommerfugle inde i butikken inde ved siden af. Nu kan det være nok, det siger jeg. Nu gider jeg fandme ikke mere. Hvis jeg bliver ved med, at jeg skulle følge pianoer, så brækker jeg ryggen. Hold kæft, Emma! Rolig nu, Olsen. Du får en bajer til på huset. Måske kan du lære at slappe af, så. Emma, du er en knæ. Så, Clausen. Der var ikke noget, der sagde noget om bajer til dig, vel? Jamen, Emma. Nå ja, så pyt dig, så får du også en tuborg. Værsgo, drenge. Hold kæft, Meyer! Nej, det siger jeg da, Olsen. Det finder man ikke i her i mit eget hus. Og nu kan det sgu være det samme. Nu kan det fame være ligegyldigt. Jeg siger, at hvis jeg skal flytte det piano, så tager jeg de hvide tangenter. Så kan du slæve de sorte, Olsen. Gå! Sæt dig ned! Sæt dig ned her, råber Meyer.